Hej, så er jeg her igen, og nu har jeg haft min Tesla Model Y i en måned, og jeg har kørt lige godt 3.000 km. Så tænker jeg, at det er tid til at gøre status og fortælle om 10 ting, som jeg har oplevet i løbet af den måned, som måske har skuffet mig en lille smule, eller som jeg bare synes er mærkeligt. Det er dog ikke sådan, at hvis jeg havde vidst de her 10 ting, så altså havde jeg aldrig nogensinde købt en Tesla, for jeg er faktisk rigtig, rigtig glad. For mit køb. Så det er bare 10 ting, som jeg tænker, ah, det kunne man godt have gjort bedre, og det er måske rart for andre at vide i forvejen, fordi for nogen vil det måske være en dealbreaker, og det kan også være, at der er nogle af punkterne, at det er bare mig, der gør noget forkert. Jeg er bestemt ikke ekspert endnu. De første par punkter, dem tager vi inden for bilen her, fordi det regner en lille smule udenfor. Det er faktisk lidt ærgerligt, for jeg har lige vasket bilen, men så er det jo på den her sådan, årstid. Så lad os komme i gang. Nummer 10. Det handler om den her trådløse oplader, der er til mobiltelefonen, og det er jo egentlig en genial opfindelse. Og ergonomisk, så er den også mega lækker. Man kommer lige ind i bilen, og bum, så tager man sin telefon, som man jo alligevel bruger for at komme ind i bilen, hvis ikke man øh, bruger de der oldschool nøglekort. Så er det meget rart at kunne lægge telefonen her, og så oplader den. Og når jeg lægger min iPhone, der, jamen, så nogle gange så giver den sig også til at oplade, og andre gange så gør den ikke. Og så fandt jeg ud af, at øh, det er fordi, jeg har sådan en cover på her. Og det her cover det er nu ellers beregnet til, at man kan lave trådløs opladning øh, igennem den. Der sidder den der sådan ring bagpå, og jeg har i min Master MX5, der har jeg sådan en lille øh, magnetisk holder, så sætter jeg telefonen her, så kan jeg køre GPS. For der er altså ikke noget infotainment-system i sådan en gammel knaller fra 2006. Og det har også sin charme. Nå, det er en helt anden sag. Det virker fint på den. Men når jeg lægger den her, så duer det altså ikke. Så fandt jeg ud af, at hvis jeg piller coveret af, det kan jeg jo godt lige gøre, sådan her. Og så lægger telefonen ned her. Bum! Så lader den perfekt. I hvert fald, øh, der kommer masser af strøm på. Og så opladede jeg her forleden dag, jeg havde kørt hjem fra Aarhus, så blev telefonen bare sindssygt varm. Efter 45 minutter og sådan noget, så tænkte jeg, det kan da umuligt være sundt for den. Så, øh, så det holdt jeg faktisk op med. Men, men det er selvfølgelig meget godt, som en nødløsning lige at, at kunne lade her. Jeg ved godt, at øh, så, kan man, øh, så kan man åbne her, så sidder der nogle USB-stik hernede i stedet, og så kan man øh, javse den ind i, men det synes jeg også er en lille smule besværligt. Hvis der er nogen af jer derude, der har fundet trikke eller fundet et cover, som, øh, som rent faktisk kan være på telefonen, som samtidig kan øh, køre med en magnetisk holder, man bruger i en anden bil, og som virker til den her oplader, så må I meget gerne skrive det hernede i kommentaren, fordi så skal jeg altså have sådan en og Det vil jeg være glad for. Jeg synes, funktionen er fed nok. Nå, måske er solen udenfor. Det er super dejligt. Og det er faktisk i hvert fald lige nu holdt op med at regne. Men vi tager punkt 9 alligevel. Og det er noget, der har med fartpiloten at gøre. Altså den her adaptive fartpilot. Jeg ved godt, der er rigtig mange, der snakker om, og især på nye biler og elbiler, så skal, så skal, man kunne styre det hele. Og det ultimative er selvfølgelig en selvkørende bil. For nogen i hvert fald. Men i hvert fald så minimum sådan en adaptiv fartpilot, som og øje med trafikken foran og sætter farten ned, og måske endda selv sætter farten op, hvad ved jeg. Jeg har aldrig brugt det, eller i min, i min tidligere bil, som jeg havde i, i 6 seks år, der var også en fartpilot i. Jeg prøvede det en enkelt gang øh, på en strækning imellem Malmø og Jødeborg, og ja, jeg synes ikke rigtigt, det gjorde noget specielt godt for mig, så jeg slog det fra igen. Men jeg tænkte, nu har jeg fået den her Tesla, og der er så mange, der taler om den her fartpilot, så jeg skulle lige prøve det. Så jeg kørte ud på motorvejen, der var lidt trafik, og øh, så tænkte jeg, nu sætter jeg den her sådan fartpilot i gang. Og det fungerede sådan set også fint nok, og bilen den, den tog over på, på speederpedalen, om man kan sige så. Og øh, når der var nogen foran, jamen så var den flink at sætte farten lidt ned, og man kunne også styre øh, farten. Så, nej, nu skal jeg altså køre noget stærkere. Så kunne man sætte den op. Alt det, det var sådan set rigtig fint. Men så lige pludselig, ud af det blå, så gik vinduesfiskeren i gang, og det havde ikke regnet i tre dage, hvorfor i alverden skulle den gøre det. Så tænkte jeg, at det kan være, at jeg har kommet til at røre ved eller andet. Og så slog jeg fartpiloten fra og satte den til igen lidt senere, og var helt sikker på, at jeg ikke rørte ved nogen som helst vinduesfisker. Og så gik den i gang igen, og vinduerne de var helt tørre, og det, så det eneste, der kom ud af det, det var, at der efterlånede nogle gribsdrejer på vinduet. Og det synes jeg, det var bare irriterende. Så den har jeg altså slået fra igen hvis nu, at jeg gør noget, der er forkert, og har sat et eller andet forkert op herinde, der får den der vinduesfisker til at køre på, på fartpiloten. Og I har et tip til, hvordan jeg kan få det til at holde op med det, hvis jeg gerne vil prøve den fartpilot igen. Så må I også meget gerne skrive det hernede. Det vil være super cool. Nummer 8. Farven på rattet. Og i verden kan man være skuffet over farven på brættet, tænker du. Nå, jamen, det kunne jeg altså. Hvis du har set nogle af mine tidligere videoer, så ved du, at jeg skulle i hvert fald ikke have en elbil, og, eller ikke en Tesla for den sags skyld. Så jeg har ikke gjort mig ret meget for at sætte, ind i, sætte mig ind i, hvordan de så ud indeni, og øh, jeg har aldrig prøvet en. Men da jeg så kom ud øh, og så skulle prøve sådan en her, så det første indtryk, jeg åbnede døren og kiggede ind i kabinen og tænkte, nej, den, den ser da nydelig ud og sådan lidt minimalistisk, og den der skærm, og ja, min første tanke var, at der manglede et speedometer og, og alt men om den havde hvide sæder eller sorte sæder, det var pænt i, øh, i begge dele. Men så fangede mit øje noget som jeg synes, det ser altså ikke særlig pænt ud. Og det rettet her, ikke fordi det er rundt eller øh, en lille smule flat hernede i bunden, nej, det er simpelthen fordi, det har den her øh, grå farve, som er den samme farve som det der. Og når jeg stod udenfor og kiggede ind, så synes jeg, at det hele her, inklusive det her grå, der er her, det lignede som om, det var sådan en plastikrak fra den billigste udgave af en Toyota Echo. Og så tænker jeg, det ser godt nok lidt billigt ud. Kan det virkelig passe, den bil, den koster 370.000 kroner? Det, det, synes jeg, det gav ikke rigtig nogen mening for mig. Da jeg så kom ind og sad og fik fat og sådan noget. det er jo super lækkert at røre ved at de og dejligt blødt. Øh, og når der så kommer varme i, så er det rigtig lækkert. Men jeg synes, den der grå farve. Hvis det var mig, der skulle have designet bilen eller øh, gjort et eller andet tilvalg, som man ikke kunne få, så synes jeg måske nok, at det skulle have været sort. Det kan også godt være, det er bare fordi, det er mig, der er old og altid har været vant til et sort ret. Men jeg synes ikke, jeg synes ikke det er så pænt. Nummer syv, og der bliver vi også herinde i bilen, fordi heldigvis på den her øh, Model y, der er jo både øh, gearvælger og blinklys-kontakt her, ligesom der er i helt almindelige biler, og det er jo dejligt. Nå, men i hvert fald for, for mig, og det kan igen godt være, at øh, jeg gør noget forkert. Nogle gange, så har jeg oplevet, at hvis jeg for eksempel øh, kører, og skal køre lige ud, men øh, der er et øh, sådan et øh, krydsagtigt ting, og der kommer noget trafik herop frem, men jeg har ubetinget vigeblik, så for at signalere, at jeg skal derud, så blinker jeg selvfølgelig lige en gang til venstre. Det er vel almindelig høflighed. Men vejen går jo lige ud, og jeg tror jo kun lidt på, øh, på blinkarmen der. Der har jeg altså oplevet, så skal jeg selv annullere blinklyset igen. Det synes jeg er lidt irriterende. Og jeg har også oplevet i andre tilfælde, hvis jeg kører en motorvejsrampe, og øh, måske det kan være, at jeg får blinket for sent. Det kan også sagtens være, at jeg gør noget forkert. Men så nogle gange, så skal jeg altså selv annullere den der blinker. Og så dem, der kører bag ved mig, de tænker sikkert, at han der, han kan sgu da overhovedet ikke finde ud af at køre bil. Men okay, det jeg har været vant til, at det altid bare har fungeret. i min gamle bil, der var det sådan, at selvfølgelig, hvis man trykkede helt ned, og så sagde den klik, jamen så blev den ved med at blink indtil man havde drejet, og den kørte tilbage. Og øh, hvis man bare lige skulle markere, øh, så blinker den to gange, så kunne man lige kippe med blinklysarmen en gang. Som sagt, det kan sagtens være, at jeg har gjort noget forkert, eller gør noget forkert, så hvis I har nogle gode tips til, hvordan bliver man lidt bedre til det der, så igen, meget gerne hernede i kommentaren. Og når I nu alligevel er dernede ved, ved kommentarerne, så kunne det være super cool, hvis øh, I har lyst til at trykke på den knap, der hedder like. Der er der noget, selvfølgelig kun, hvis I synes, at det er en god video. Hvis I synes, det er en dårlig video, så skal I selvfølgelig ikke trykke like. Og jeg tror faktisk også, der er sådan en dislike-knap. Det synes jeg er lidt mærkeligt, øh, at man bruger tid på det. Men det er fair, hvis I ikke kan lide det, så lad endelig være med at og trykke like. Hvis man gerne vil se mere af det her, øh, fordi jeg har tænkt mig at lave flere videoer, jamen så kan man med fordel trykke på subscribe, som også er hernede i bunden, eller på dansk tror jeg, den hedder abonnere. Det vil være mega cool, hvis I har lyst til at gøre det. Nå, så holdt det op med at regne, så kunne vi komme ud for. Det var super lækkert. Hvad hedder det? Punkt nummer 6. Det har noget at gøre med en fejlmeddelelse, der kommer, når man kører om aftenen, som jeg synes er lidt mærkelig. Jeg kan ikke huske ordret, hvad den skriver, men den skriver et eller andet med, at, at den ikke lige kan bruge kameraet på dørstolpen til noget. Så, så det får man ikke noget ud af. Og jeg tænker, at det må være det kamera, der sidder lige her. Det er forståeligt nok. Det er bælmørkt udenfor, og der er sgu ikke noget vejlys ude på motorvejen. Så fair nok. Men jeg tænker, at de ingeniører, der har lavet den her bil, og når det er sådan et nærmest teknologisk vidunder, så undrer det mig altså lidt, at de ikke har tænkt over det. Det kan sgu ikke komme bag på nogen kamera og teknologi har fungeret i 100 år, at man ved, at det handler om at få lys ind igennem en linse og en brille eller andet. Og i gamle dage, der var det en film, og nu der er det så sådan en lille sensor, der sidder derinde. Der skal lys til, og hvis der er pænt så kommer der ikke noget på kameraet. Så det, det synes jeg bare er mærkeligt, at man ikke har tænkt over, okay, hvis du køber en teste, så kan den kun køre i dagslys. I hvert fald ikke om natten. Der kunne man måske godt have gjort sig lidt mere umage. Nummer 5. Lukning af den her sådan, frontklap, som jeg tror, at, at vi blev enige om efter sidste video, at det hedder. Det synes jeg godt nok heller ikke er gjort særlig smart. Man kan trykke på en knap, både på sin telefon, til åbner man den, og man kan også trykke på en knap inden for i bilen, så åbner den. Alt sammen fint, og der er den der sådan, her hernede, hvor der er sådan et hul, og så kan man øh, lægge i en eller anden kuffert der passer deri. Eller man kunne måske også have fem pizzaæsker, det ved jeg ikke. Men når man så skal lukke den igen, det foregår altså manuelt. Og der er alle mulige opskrifter på YouTube om, hvordan man skal lukke den, og så skal man enten trykke oven på logoet eller ved siden af logoet. Der er forskellige opskrifter, jeg tror, at Tesla-manden, som, øh, som udleverede bilen til mig, han øh, gav også en eller anden beskrivelse. Uanset hvad man gør, så den her frontklap, den er simpelthen lavet af sådan noget tyndt noget, og der er ikke sådan særlig meget forstærket inde i, så når man lukker den, ligegyldigt hvor forsigtig man er, så føles det som noget billig skrammel. Og det synes jeg er irriterende, når det er en relativt dyr bil, vi snakker om. Det kunne de altså godt have gjort lidt bedre. Der havde ikke gået nogen score af mig, fordi at den der frontklap, den havde vejet 10 eller 20 kilo ekstra, for at man kunne lukke den ordentligt, uden at skulle stå og føle, at man ødelægger det hele. Jeg er lige kravlet ind i bilen igen, fordi punkt nummer 4. det handler om den her infotainmentskærm. Jeg har sat min op til dark mode, det synes jeg er pænest. Man kan også bare efterlade den i fabrikstilstand, og så er den mere hvid. Og jeg ved godt, at den selv skruer op og ned for lys, når det bliver aften, og der ellers er mørkt øh, udenfor. Det her punkt, det handler om, når det så er helt bælmørkt udenfor, så er der altså ikke ret meget lys ind i bilen. Der kommer ikke noget ned derfra, og der kommer heller ikke noget øh, heroppefra. Der er en lille smule lys nede ved fødderne. Men der er bille mørkt her omkring. Når jeg så skal lidt lidt andet på den her skærm, når jeg kører, for eksempel hvis jeg vil høre noget andet musik og skal trykke på Tidag, jamen så foregår det jo med fingeren her. Der er ikke nogen. Man kan ikke mærke, hvilke knapper man trykker på. Og der oplever jeg i hvert fald, og det kan også godt være, at det er mig, der måske bare er gammel eller halvblind, hvad ved jeg. Men når jeg skal styre min finger ned på, hvor det er her, og der er bille mørkt, det er jo super fint her, der kan jeg se præcis, hvad jeg laver. Men når der er bille mørkt og den her linje nede i bunden af skærmen den øvrigt også er sort. Så kan jeg ikke se, hvor jeg er henne, før at jeg kan se, okay, nu skygger jeg måske lidt over for der, men jeg skal bruge rigtig meget energi på det, den øh, energi, den skulle måske bruges ude på vejen i stedet for. Så har jeg fundet ud af, at jeg kan tænde et af de her lyser op i, øh, i, loftet, så kommer der en lille smule lys herned, og så fungerer det fint igen. Det kunne være lækkert, hvis der var sådan noget generelt ambient light inde i bilen. Bare sådan en lille smule, der kommer ned herfra. Det skal ikke være sådan, at man kan sidde og læse en bog eller noget som helst. Bare så, man lige har en idé om, hvordan man orienterer sig. Det vil jeg sætte pris på. Nå, nu sejler der sådan nogle søde og rundt ude i, i søen herude. Dem kunne man da godt sidde og kigge lidt på, og man kunne også godt blive lidt sulten, for det er jo snart jul. Nå, punkt nummer tre, det har også noget at gøre med, når det er mørkt, så har det noget at gøre med de her sådan, ellers mega flotte håndtag. Og men når man lige har haft bilen et tid, så har man allerede fået lært at, at åbne de her håndtag men når det er bæl så er det faktisk rimelig svært i hvert fald for mig at lige finde det rigtige håndtag og det er det også for min familie når vi kommer ud til bilen. Det kunne godt være at man måske bare skulle installere noget bedre lys ude foran sit hus så man kan se og komme ind i sin bil, men hvad så, når man holder nogle andre steder? Jeg ved godt, at man kan købe et kit, og så kan man få noget LED-lys herinde bagved, og øh, du kan også få et, hvor håndtaget det selv kommer ud og et eller andet. Og det sad jeg og så på YouTube i morges, og det var da også øh, super smart, i hvert fald da det var færdigt. Men jeg så manden, der skulle øh, installere det, og han havde jo pillet dørbeklædninger og alt muligt andet, af, og lå og rodet med ledninger ind i bilen. Det er jeg ikke så vild med. Så Findes der en smart måde at gøre det på, så hører jeg gerne om det, men indtil da, og indtil jeg får sat noget lys op udenfor derhjemme, måske sådan en 500-watt-projektør ned på, på bilen, så irriterer det mig en lille smule. Det var jeg indrømme. Nå, men til de to sidste punkter her, der synes jeg altså, at der hører en romkugle og noget, noget varm kaffe til, så det vil jeg faktisk kaste mig lidt over her at se, så den ikke ligger ud. Jeg sagde med det mørke krømmel, og så jeg har så de drysset noget lyserødt på alligevel. Åh, oh, hvad no. nummer to. Det handler altså også om at køre om aftenen, når det er mørkt, og man kommer hjem fra en tur. Og så fordi, at man jo har sådan en hjemmelader, og det der ladestik, vi sidder bag i, jamen så hjemme hos mig, så bakker jeg i hvert fald ind i indkørselen. Det giver mest mening. Det har jeg ikke været vant til før. Jeg har bare drønnet direkte ind, og så har jeg bakket ud om morgenen. Det har været meget nemmere. Men nu har jeg fået vendt mig til at bakke ind. Jeg har sådan en, en, øh, en kant, øh, der faktisk er... Pff, det ved jeg ved sgu ikke så høj her. Jeg tror, der er et blomster med eller noget. Den kunne jeg selvfølgelig bare fjerne. Vi har tre biler, så der skal jeg holde relativt tæt på, for at, at vi alle sammen kan være der. Det er også super fint. Og når jeg bakker ind, og der er mørkt, så tænker jeg, Tesla, de er sindssygt gode til at lave forlygter. De der LED-forlygter, de kan jo lyse det mørkeste område helt op, som om det næsten er dagslys. Og så tænker jeg, det er de skulle nok også gjort om bag på bilen, når man skal bakke. Og når man så sætter bilen i bakgear og skal bakke ind, så er der bare sådan en lille fesen baklys, som minder mig om øh, den første bil, som jeg kørte i, da jeg fik kørekort. Øh, det var mine forældre, de havde sådan en Yugo. 55. <laughs> der var sgu heller ikke meget baglys i. Og der først så fandt vi ud af, at så kunne man tænde for katastrofeblink, så fik man baglys, ikke baglys, baklys, ikke baklys. baklys, ikke baklys. Øh, men det var trods alt bedre end ingenting. Og så på et tidspunkt, så trak vi en ledning ind igennem bilen, og så ud til, så vi købte sådan en tågelygt, og så satte vi den om bagpå, og så, så var der baglys på. Baklys i den her Tesla? Ej, hvor er det dårligt. Det, det er lige før, at det er en god idé, det der sådan med enten at bruge katastrofeblinket eller træde lidt på bremsen, så der kommer, kommer stoplys. Det synes jeg godt nok, at de skulle have lavet lidt bedre. Jeg har ikke set inde i en skærmen, der er inde i en eller anden knap, man kan trykke på, hvor der står baklys for men det kunne da være super cool. Hvis der er nogen af jer, der har nogle tips til, hvad I har gjort, så hører jeg meget gerne om det. Og ligesom med, med det der kamera, der sidder over på siden, jeg ved godt, der er både bakkamera og sidekamera og alt muligt, men igen, om aftenen, så er der bare altså bare ikke lys nok til, at man kan orientere sig helt ordentligt med de der kameraer. Så bedre baklys, det vil jeg i hvert fald ønske mig. Nå, men punkt nummer et, og noget jeg faktisk er oprigtigt træt af. Og det har egentlig ikke noget med bilen at gøre. Det har noget at gøre med, at der er gået geopolitik i det der sådan med at have sådan en bil. Nu har der alligevel lige været præsidentvalg i USA, og Elon Musk han, øh, har støttet Donald Trump. Jeg har det sådan personligt. Jeg er fuldstændig ligeglad med politik, både i Danmark og i resten af verden. Det interesserer mig på absolut ingen måde. Jeg synes, det er irriterende at se og høre folk, der, der taler om sig. hvis du køber en Tesla, så støtter du Donald Trump, og så støtter du Putin, og al verdens undergang øh, er man skyld i, hvis man køber en Tesla. Og der er nogen, der får tid med sådan noget. Så får de lavet nogle klistermærker og siger, Jeg elsker min Tesla, men jeg hader deres CEO. Hold nu op! Hvad er det for noget fordrukket sludder? Jeg synes, det er så ærgerligt, der skal gå geopolitik i dag. Og jeg er sikker på, at de der mennesker, som køber klistermærker og starter en bevægelse og siger, at vi skal boykotte Tesla, det er deres CEO, han er helt forfærdelig. Hvis de nu går hjem i deres hus eller lejlighed eller kolonihave eller telt eller hvor fanden de bor, og øh kigger på nogle af alle de ting, de har derhjemme, åbner køleskabet op og kigger på nogle af deres madvarer, og det kan være børnenes legetøj, eller hvad ved jeg. Jeg er helt sikker på, at rigtig meget af det, det kommer garanteret fra Kina alligevel. Og øh, ja, men måske så bestiller man nogle ting på, øh, på Temu, fordi det er jo selvfølgelig dejligt billigt. Anyway, jeg er sikker på, at når man gennemgår alt, hvad man køber i sin dagligdag, så tror jeg faktisk ikke, at man kender den øverste CEO eller virksomhedens politik på ret mange af de produkter. Men lige præcis, når det gælder en bil, så er det altså helt forfærdeligt. Ej, Tesla, at selskabet CEO, han har valgt at støtte en eller anden politiker. Who cares? Ja, det er der sikkert mange, der gør. Jeg gør i hvert fald ikke. Så derfor vil jeg sige, at det irriterer mig rigtig meget, at der er gået geopolitik i det der kunne jeg godt ønske mig, at man måske tænker sig en lille smule mere om. Og hvis man virkelig er så træt af det, at man slet ikke kan leve med det, så selv der Tesla og så køb en eller anden øh, Bong -gang, øh, hvad de nu hedder, de der biler, der kommer fra Kina. De er også billigere, og, de har mere udstyr, og de ruster hurtigere, så du eller hvad, hvad de nu gør, går i stykker hurtigere, så du kan få en, en anden bil lidt hurtigere. Det var mine 10 skuffelser efter at have ejet en Tesla Model Y i en måned og 3.000 km. Og ved du hvad? Jeg glæder mig rigtig meget til at køre mere i den her bil. Nu skal jeg ud i morgen og have nogle vinterdæk på, og det kommer jeg til at lave en video om, fordi det synes jeg godt nok har været mega besværligt. Men indtil da, tusind tak fordi du har kigget med, og have det rigtig godt.